Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en lidt anderledes video, jeg vil lave i dag. Det er noget, jeg faktisk har glædet mig utrolig meget til at lave, og det er altså en Chelsea FIFA 17 ratings forudsigelse. Det vil sige, at jeg har valgt nogle få Chelsea-spillere i hvert fald, som jeg hurtigt vil gå over, og så vil jeg give min mening om og ligesom sige, hvad jeg mener, eller hvad jeg tror og synes, deres rating skal være i FIFA 17. Så jeg har altså valgt nogle, jeg har ikke taget hele holdet, fordi at der er nogle spillere, der bare ikke er særlig spændende at kigge på. Jeg har taget de spillere, jeg synes er de mest spændende spillere. Og der er altså både downgrades og upgrades, så der er lidt af hvert. Og jeg har selvfølgelig prøvet, jeg ved godt, jeg er Chelsea-fan og så videre, jeg har også Chelsea-trøjen på i dag selvfølgelig. Jeg skal nok prøve, altså jeg har prøvet at være så, altså, hvad kan man sige, fair som muligt. Altså jeg har ikke bare siddet og tænkt, ah, han er Chelsea-spiller, han skal have en kæmpe upgrade eller sådan noget. Jeg har prøvet at være så fair som jeg overhovedet kan være. Altså ikke bare givet spillere en rating, fordi at de er Chelsea-spillere, men givet spillere en rating ud fra hvad jeg personligt fuldstændig synes ærligt, at de skulle være, at de skal være i 17. Så ja, lad os bare komme direkte ind i det. Så vi starter altså ud med de to downgrades, som jeg har ligesom tænkt mig frem til. Og vi starter altså ud med en, som I nok alle sammen kunne se komme, og jeg er nok alle sammen meget enig i, at Hazard, han skal altså desværre have en kæmpe downgrade i FIFA 17. Her i den sidste sæson, altså 15-16 sæsonen, der havde Hazard bare ikke nogen god sæson. Der var et klart tab på form. Altså hvis vi tænker på Chelsea's forrige sæson, hvor vi vandt ligaen, der blev Hazard kort til årets spiller, og han scorede 14 mål og lavede 10 assists i hele 38 kampe. Men blot i den her sæson, eller i sidste sæson er det så, formåede Hazard kun at lave 4 mål og 4 assists i 31 kampe, hvor alligevel de fleste af dem først kom til sidst i sæsonen, hvor han blandt andet scorede mod Spurs for eksempel og så videre. Det var først, altså han havde ikke, næsten ikke noget overhovedet at byde på i første halvdel af sæsonen. Det var først lidt senere hen, hvor han ligesom genfandt formen, og det så vi også til EM, hvor han også spillede fantastisk egentlig. Så lad os hurtigt gå over statsene her. Jeg giver minus 3 i rating overall. Synes jeg er fair nok. Der er sikkert nogen, der tænker, ah, Krause, han spillede af helvede til, han skal have en kæmpe downgrade. Men alligevel, vi ved jo alle sammen godt, at Hazard har det stadig i sig. Og han har alverdens muligheder for at overraske igen denne sæson og have en fantastisk sæson. Så jeg har besluttet mig for ikke at være alt for ond ved ham. Jeg har besluttet at beholde hans pace. Fordi, altså, bare fordi du har en dårlig sæson, er du vel ikke langsommere. Men jeg har til gengæld downgraded hans dribling med hele 6, fordi at han sidste sæson var han bare ikke den samme spiller, som han var forrige sæson. Han udfordrede slet ikke så mange folk mere. Han så ikke sikker ud til spil, han så faktisk meget usikker ud der, tværtimod. Og så har jeg også downgraded hans shooting, fordi han ikke scorede så mange mål. Det samme med passes, eller passing, han lavede ikke så mange assist heller. Defending og physical har jeg valgt bare at beholde, som det er selvfølgelig. Fordi det er ikke så meget spændende at kigge på, men det er min mening i hvert fald. Og jeg håber inderligt virkelig, at Hazard kan komme tilbage og genfinde formen i hvert fald. Og videre til næste downgrade. Og her er der en, som jeg har været utrolig, utrolig ond ved. Og der er sikkert nogle af jer, der tænker, at jeg måske har været for ond ved ham. Men jer, der har set Ivanovic spille før, I vil være fuldstændig enige med mig. Han er bare ikke nogen gode forsvarsspiller. Og det kunne man se sidste sæson. Der viste han for alvor, at han er bare ikke god nok. Han har aldrig været nogen fantastisk forsvarsspiller, Ivanovic, og det ved vi alle sammen godt. Men det, der ligesom har været, det ligesom har dækket for, at han ikke har været nogen god forsvarsspiller, det er altså andre pragtpræstationer af andre forsvarsspillere, der ligesom hver gang, at Ivanovic er fucket op, jamen så har Terry eller Cahill eller sådan nogen gået ind og ligesom taget skraldet for ham i stedet for at rydde op efter ham. Det har også været dækket lidt af blandt andet to meget, meget vigtige mål i løbet af det seneste år. Blandt andet et 4-1 mål mod Napoli i forlænget spilletid, der er altså tors i Champions League-finalen den sæson, samme sæson vi også vandt Champions League. Og så scorede han også 2-1 målet mod Benfica sæsonen efter. Tror det også, det var overtiden faktisk, hvor vi altså også vandt Europa League-trofæet over Benfica 2-1. Så man kan ligesom sige, at han har ligesom gjort nogle andre ting, der har dækket op for hans, hvad kan man sige, dårlige præstationer. Men i sidste sæson, der så man virkelig bare, at Ivanovic er ikke god nok. Det var altså Chelseas værste defensive sæson i over 10 år. Langt over 10 år faktisk. Vi havde kun 9 clean sheets i 38 kampe. Hvis man sammenligner det med de 17 clean sheets, vi havde i sæsonen før, hvor vi vandt Premier League, det er altså næsten dobbelt så mange clean sheets, vi holdt. Vi lukkede også hele 53 mål ind i kun 38 kampe. Sæsonen før, hvor vi vandt igen Premier League, der lukkede vi altså kun 32 mål ind i 38 kampe.
Så der har været en klar forskel, og jeg ved selvfølgelig godt, at man ikke bare kan skide hele skylden på Ivanovic, fordi hele vores forsvar var generelt skrald den sæson, bortset fra en enkelt, som jeg vil komme ind på senere også. Men Ivanovic, han spiller i hvert fald en stor rolle i vores meget, meget skide sæson. Så det, jeg har valgt at gøre ved ham, det er, at jeg har valgt at give ham minus 4 i overall rating. Jeg havde ham til non-rare højreback. Jeg har valgt at beholde hans dribling, fordi ja, altså den er ikke så vigtig at pille ved, det samme med shooting. Jeg giver ham minus 4 i passing, fordi at igen, det er måske ikke så meget, ligesom, jeg kan ikke komme rigtig nogen grund til ligesom at dække det fuldstændig op, men egentlig bare ud over det, at han bare er faldet i niveau. Pace har jeg faktisk valgt at opgradere, fordi jeg synes faktisk, at Ivanovic er meget, meget, meget hurtigere end 65, og måske er 70 endda for langsomt. I forhold til, hvilken slags spiller han er, sådan en meget fysisk spiller, så er han altså virkelig, virkelig, virkelig hurtig faktisk. Så jeg synes, han fortjener mere pace. Defending har jeg valgt at downgrade helt ned til 77. Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan han kunne have 87 defending i FIFA 16. Det giver slet ikke nogen mening ifølge mig. Det er altså utrolig højt for en så dårlig spiller. Hans physical har jeg også lige downgraded med 2 styks. Og igen fordi, at han er bare ikke den samme spiller. Eller ikke rigtig den samme spiller. Altså han er bare bevist nu over for mange af os, at han er ikke god nok. Minus 10 defending, som jeg også lige var inde på. Det er måske meget hårdt, men jeg synes personligt, at det er fortjent. Nu skal vi videre til nogle lidt sjovere spillere at kigge på, nogle upgrades. Her har vi altså Kante, som jeg har valgt at give 83 rating. Det er altså hele 6 plus i upgrading. Der er sikkert nogen af jer, der tænker, at det er for meget. Det synes jeg ikke. Jeg har valgt at give ham 81 pace, det er 2 plus fra 79. 78 dribling, 2 plus igen. Hele 84 defending, det er altså plus 12 fra sidste sæson. 1 plus i shooting, det er ikke noget specielt. 3 plus i passing og 5 plus i physical. Og det tror jeg mange af jer kan være meget, meget enige med mig i. Han skulle måske være endnu højere end 83, men jeg tror ikke EA, at typer ligesom går ud og bare giver ham en kæmpe opgradering lige efter en enkelt god sæson. Så skal han måske bevise, hvad han kan i endnu en sæson. Men vi kan i hvert fald alle sammen være enige om, at han var en af de største grunde til, at Leicester vandt trofæet sidste sæson. Leicester havde nogle meget, meget gode spillere, der ligesom stod, altså ligesom var standout. Man kan sige, der var Vardy, Mahrez, Kante, måske Schmeichel også. Der var i hvert fald nogle spillere, der virkelig oppede deres game, og Kante var i hvert fald en af dem. Leicester holdt anden flest clean sheets i hele sidste sæson, med hele 15 i 38 kampe, kun overgået af Peter Cech, som havde, så var 16 clean sheets for Arsenal. Og så lukkede de også kun 36 mål ind, hvilket blot er 4 mere end Chelsea lukkede ind i den sæson, vi vandt Premier League. Og det siger altså også en del om, hvor godt deres forsvar egentlig var. Desuden tabte Leicester kun 3 kampe ud af hele 38 i sidste sæson, hvilket også er fuldstændig vanvittigt, når man egentlig tænker over det. Kun 3 kampe. Og selvfølgelig, jeg ved godt, at det her, at de havde sådan en god sæson, god defensiv sæson også, det skyldes selvfølgelig meget mere end bare Kantes superpræstation. Der var selvfølgelig andre spillere, der også gjorde det utrolig godt og ligesom opvede deres game. Men vi kan i hvert fald alle sammen godt være enige om, at du kan give meget, meget, meget af krediten til Kante. Og derfor har jeg også valgt at give ham en kæmpe opgradering, for det synes jeg, han fortjener. I hvert fald fra 72 defending til 84 defending, synes jeg personligt er en kæmpe forskel, og jeg synes, han fortjener det. Nu tager vi så hul på endnu en rimelig fantastisk spiller, hvis jeg selv skal sige det sådan. William er jeg begyndt at blive meget, meget, meget stor fan af i løbet af den sidste sæson. Han var en af de meget, meget få spillere på Chelsea-holdet, der konsekvent formåede at spille på et højt niveau. Han var måske mere eller mindre, han blev i hvert fald kåret til årets spiller i Chelsea sidste sæson. Efter han, hvad kan man sige, mere eller mindre formåede at løfte os egentlig flere gange, selvom vi havde noget af en mareridt-sæson. Han arbejder altid virkelig, virkelig hårdt på holdet. Det ved vi også godt. Han har også high, high work rate i FIFA. Han arbejder utrolig hårdt for holdet. Han tager altid returløb. Han udfordrer altid forsvarsspillere, når det gælder. Og så gik han generelt, altså i løbet af sidste sæson i hvert fald, så gik han generelt bare forrest og tog ansvar for hele holdet. Mange af jer ved nok det. Jeg tror ikke, jeg kan huske, hvor mange frisparksmål der er. Er det 4 eller 5 frisparksmål, han scorede i løbet af sidste sæson? Det var så vanvittigt altså også, at han bare stillede sig frem og bare sagde, ved I hvad? De her frispark her, den tager jeg, og så knalder han dem bare en gang på gang. Det var virkelig, virkelig, virkelig utroligt at se. Han scorede godt nok kun 5 mål og lavede 9 assists i 35 kampe i Premier League, og det lyder godt nok ikke så meget. Han er også godt nok
kun højre kant selvfølgelig, så du kan ikke forvente, at han bare scorer utrolig mange mål. Han har jo også andre pligter, end at gå op og score mål hele tiden. Desuden så scorede han også hele 5 mål og lavede et enkelt assist i kun 6 kampe for os i Champions League gruppespillet sidste sæson. Det var også der, hvor han scorede mange af sine frisparksmål. Prøv at tænke, i 6 kampe i vores gruppespil, Champions League gruppespil, scorede han 5 mål og lavede et assist. Det er altså utrolig, utrolig god rekord, når du sammenligner med sådan nogen som Ronaldo og så videre, der typisk også er omkring de der 8 mål efter gruppespillet. Så vil jeg sige, at Willians præstation i Champions League var mere, meget mere end godkendt. Hans anden halvdel af sidste sæson var ikke så god igen efter hitting 2 over og så videre. Det var som om, at så kom der lidt mere struktur omkring holdet, og så Willian, han gik lidt mere tilbage til den der normale rolle. Altså, hvor han bare spillede på holdet og ikke ligesom gik forrest og skulle ligesom, hvad kan man sige, fight for holdet på samme måde. Dog mener jeg alligevel, set på blot hans første del af sæsonen, at han fortjener en kæmpe opgradering, og derfor har jeg altså givet ham 2 plus i rating generelt. 1 plus i pace, fordi jeg føler, at han er lidt hurtigere end 89. Det der 90 pace, det er en kæmpe forskel alligevel. Jeg synes, han fortjener det. 87 i dribling, det vil sige 2 plus. Han er virkelig, virkelig en god dribler. Han er hurtig, og han holder bolden meget tæt til fødderne. Han udfordrer altid forsvarsspillere. Kommer meget tit forbi også endda. 2 plus i shooting, mest af alt fordi hans frispark nok bliver opgraderet meget, og det hjælper selvfølgelig på shooting. 3 plus i passing også, fordi at han er god til at drive bolden rundt om, og han er god til at altså lave assists. Vi kan se, 9 assists i 35 kampe er en okay rekord i hvert fald. 1 plus i defending, det er bare, ja. Og så 1 plus i physical igen, det er også bare stats, man lige giver spillerne lige for at oppe dem lidt. Men jeg føler i hvert fald, at de her stats, I kan se her, det fortjener han. Jeg kunne godt forestille mig, hvis EA kun gav ham 1 plus i rating, og det ville jeg også have det helt fint med. Jeg har måske også givet ham lidt for meget i passing, fordi så fantastisk var det jo heller ikke. Men det her, det er i hvert fald, hvad jeg mener. Og sidst men ikke mindst, så har vi altså Kurt Zouma. Nu vi lige var inde på spillere, der rent faktisk formåede at holde et højt niveau i løbet af sidste sæson, der har vi altså også Kurt Zouma. Zouma var mere eller mindre, efter min mening i hvert fald, den eneste forsvarsspiller på hele Chelsea's hold sidste sæson, der rent faktisk formåede at holde et højt niveau og ligesom få jobbet gjort. Jeg har valgt at give ham 2 plus i rating generelt, 2 plus i pace. Jeg har ikke pillet ved hverken hans dribling, shooting eller passing, fordi det er jo lidt irrelevant som centerback. 3 plus i defending og 3 plus i physical. Og det føler jeg faktisk at er en meget fair rating. Der er sikkert mange af jer, der også er enige med mig derude. Jeg, der har set Kurt Zouma spille, I vil nok være enige med mig i, at han er et af de største talenter, når det gælder forsvarsspillere. Zouma kan virkelig blive til noget stort. Desværre formåede Zouma ikke at holde hele sæsonen ud, og han gik faktisk også glip af EM med Frankrig på grund af en knæskade, som han led i, jeg tror det var vores 1-1 kamp mod United tilbage i februar, mener jeg det var i hvert fald. Og den knæskade, han stadig ikke kommet tilbage fra endnu, og jeg er virkelig bange for, at når han kommer tilbage efter den knæskade, at han ikke holder samme niveau, for det har vi set med mange spillere, blandt andet Pato, som var måske betragtet som en af de største talenter i fodbold på det tidspunkt, hvor han spillede i Milan, blev han altså ramt af skader, og han er aldrig rigtig blevet været den samme igen. Og det er jeg også desværre bange for, kan ske for Zouma. Jeg tror ikke, det sker, men jeg er bange for, at det sker i hvert fald. Jeg frygter det lidt, fordi vi kan også se i løbet af den her sæson, hvor vi altså har spillet nu, ja, hvad har vi spillet? 3 kampe, og vi har lukket 4 mål ind. Det er faktisk utroligt dårligt. 2 af målene var endda mod Bristol Rovers, og man kan tydeligt se på Chelsea's hold lige nu, at vi har brug for forsvarsspillere, fordi det er ikke godt nok den måde, vi spiller på for tiden. Derfor håber jeg, at Zouma, når han kommer tilbage, at han kan være med til at gøre en kæmpe forskel på holdet, fordi det gjorde han i hvert fald i løbet af sidste sæson, hvor han var en af grunden til, at vi virkelig holdt os ude af den dårlige side af tabellen, fordi han gang på gang formåede at præstere på et højt niveau. Og derfor mener jeg altså også, at han har fortjent den her opgradering her. Så ja, det bliver altså det for den her video her med noget af mine, hvad kan man sige, spiller rating predictions. Hvis I synes, det var spændende at høre på, hvis det er noget, I kunne tænke at se mere af, noget jeg skal lave, nogle andre predictions af whatever, Champions League prediction, andre rating predictions, det bliver nok lidt sent at gøre, fordi rating snart bliver offentliggjort, men stadigvæk, hvis der er andre ting, I kunne tænke jer at se mig snakke om, af fodboldrelaterede ting, så skriv det endelig ned i kommentaren. Husk, at jeg altså også uploader på min gaming-kanal, som I kan finde link til den nede i beskrivelsen. Jeg har netop lige nu uploadet episode 3 af The Last of Us, nok mit yndlingsspil
of All Time, som jeg er ved at ligesom klare på kanalen. Så hvis der er nogen af jer, der kunne tænke jer at se det, I kan i hvert fald prøve at give det en chance, så er der en link til det nede i beskrivelsen. Gå ind og subscribe og tjek videoen ud i hvert fald. Og ja, udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige end alt det. Tusind tak fordi I ser med alle sammen. Tusind tak fordi I har set. Jeg ved ikke, hvor lang videoen er blevet. Den er i hvert fald nok blevet en lille smule lang, går jeg ud fra. Men det håber jeg ikke gør så meget i hvert fald. Jeg håber, I har nydt videoen, jer der har set den. Og jer der stadig ser med. Tusind tak i hvert fald. Men ja, udover det, så er der som sagt ikke rigtig andet at sige, at igen, tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide et like på videoen, hvis I nød den. Gå ned og skriv i kommentaren, hvis det er noget, vi ser mere af. Skriv andre ting, som jeg kunne prøve at lave de her slags videoer med. Hvis du er ny her på kanalen, så kan du selvfølgelig altid gå ned og trykke på subscribe-knappen. Det betyder rigtig, rigtig meget. Og ja, vi ses.